Hej, velkommen til Bakkebjerg Naturpleje, midt om vandløbsparet, vil jeg fortælle. Her har vi et typisk dobbeltprofil, eller typisk, det er snart ikke længere vandløbende, men her har vi et, det, som det burde være mange steder, et dobbeltprofil. Her har vi det specielt dannet af to plantearter. Vi har mærke, sideskær, gulerod, nogen kalder den. Og så har vi ærenpris, typbladet ærenpris, der ligger i et fint bælte ud over her. Der kan være lidt med fiskeskjul indenunder og så videre. Det der så lige er det anderledes end så meget andet, er at der lige pludselig herinde står én sød græs. Og hvis jeg bare skærer her udenom og lader den blive stående, så går der nogle få år, så har vi ikke nogen ærenpris, og vi har ikke noget mærke. Så har vi en stor mur af sød græs og ikke andet. Jeg vil gerne bevare det der, så i stedet for at skære den, så vil jeg lige pille den op. Og jeg kan lige gå ind og se, hvor den kommer til henne. Så lige se, hvor den er henne. Vi har fat i den rigtige. Fyre den af den. Sådan der. En stor rødklump her. Væk med den. Den er bare stor. Man lige finder den. Sådan. Der var en til. Der var lige lidt ærenpris, der rører tilbage på plads. Den vil vi gerne have. Så står der lige en til. Sådan. Og lige. Den er også oppe. Sådan. Og lige den sidste. Det var en løs. Så er det her dobbeltprofil fri af sødgræs, og kunne holde sig formentlig mange år frem efter igen. Indtil der dukker en lille en op. Tidsmæssigt var til to der at skære det, eller at pille det op. Ikke særlig længe. Det har jeg brugt et minut eller noget lignende. Hvis det her er en stor sødgræsmur, den vil jo brede sig længere og længere ned ad åen. Det vil sige, at med et minut arbejde, der har jeg sparet rigtig, rigtig mange timers arbejde. Og ikke nok med det. Vi har større diversitet i vandløbet. Vi har fiskeskjul indenunder. Og vi har dobbelt profil til, når vandet løber. Et minut arbejde. Det er god investering. Det er vandløbspleje. Tak fordi I kiggede.